Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil vi teste. Ja. Så vi vil prøve at hælde det i vores glas. Det råder der inde i. Au. Min finger sidder fast i det. Ja. Jeg kan mærke det noget. Det ser vildt. Det er ikke bare spil. Jeg hælder lige. Jeg putter altså lige halvdelen ned i glasset. Jeg kan ikke få det op. Det smager ikke godt. Jeg kan ikke få den op. Jeg kan seriøst.